Jamen, vi står her på Taastrup Idrætsklub, og hvor Herstedøster Skole skal spille mod Vestegnens Privatskole. Og vi har træneren Kartal og anføreren og Lucky. Og Kartal, hvad er dine forventninger til kampen i dag? Jamen, det bliver en svær kamp. Det blæser en del, men jeg forventer en sejr i dag, så vi kan nå til fjerde runde. Ser frem til en rigtig god kamp, og jeg tror på pigerne. Vi vinder i dag, tror jeg. Ja. Har I nogle planer for strategi og sådan nogle ting imod Vestegnens Privatskole i dag? Altså, vi spiller bare med den taktik, vi har spillet med hele tiden. Starter med de samme spillere, fordi det har altid gået rigtig godt. Og Lucky, du er jo den, der scorer målene for Herstedøster Skole. Hvordan kommer det til at foregå i dag? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Bare løbe. Okay. Tak skal I have. God kamp. Ja. Råb lidt med, at de bakker dem op. Bak dem op. Syng nogle sange, eller... Det er godt, piger! Kom, fortsæt! Vi kæmper videre! Jamen, jeg står her med Freja, som er manager for Herstedøster Skoles fodboldhold. Og Freja bagud 2-0 her efter 14 minutters spil. Hvad er der galt med taktikken, og skal der ændres noget? Ja, vi kigger for meget på fodbold. Vi skal have mere pres på, og vi skal spille ud i siderne, og vi skal lave nogle lange afleveringer, så angriberne får nogle chancer. Vi kigger alt for meget på fodbold. Vi skal ind på kroppen af dem. Ja, fordi det meste af spillet har foregået nede på vores banehalvdel. Hvordan ændrer man det? Vi skal bare ind på dem og frem med bolden på deres halvdel, så vi kan få nogle chancer. Så skal vi nok score. Vi har nogle rigtig gode spillere, der kan skyde som har kraft i benene. Og jeg ved, de godt kan score. Tak skal du have, Freja. Vi skal bare ikke have flere mål nu. Og vi skal lægge noget pres på. 3 mål, så man ligesom død. Ja, vi skal lægge noget pres på nu. Vi skal have nogle lange skud op. Sille, hun plejer altid at lave den der, hvor hun er herude. Ja. Og så laver hun et langt skud op. Ja, så laver et langt spark herude. Og så er der altid nogle angriber eller nogle midtbane, der... Men den bliver bare ikke sparket op. Den skal bare længere frem nu. Kom! Kom nu! Super! Hold af, piger! Nej, overhovedet ikke! Jo. Vi skal ikke snakke grimt til hinanden. Jo, det skal vi også. Det er det ene om. Hey! Hør efter. Piger, prøv at høre. Vi ikke lover mig en ting, ikke? En kamp, ved du hvor den starter henne? Den starter med, at man tror på sig selv. Og det virker som om, at I allerede sådan er gået ned med flade, fordi I var bagud 1-0. Så knækker I. Så er det 2-0, så knækker I ikke mere. I anden halvleg, jeg ved det godt. I anden halvleg, der giver vi den fuld skrue nu. Vi ikke lover mig, ikke? Fuld skrue på, ligesom mod Englandsskole. Fuld skrue. Spil ligesom vi gjorde det. Spil! Prøv det her! I presser ikke boldholderen. Hør efter! I presser ikke boldholderen. Når boldholderen ikke... Hun står sådan, hun har så lang tid til at bare kigge op. Nej! Lige så hun får bolden, så er det bare på. Og der mål man ikke. I skal også afslutte. Ja, så skub meget mere. I skal bruge fysikken. Ind på som kroppen. jeg siger, brug nu fysikken. Når jeg kigger på jer, I ser altså meget større ud end dem. I kan lige bruge deres fysik lidt mere. Lucky, brug din fysik. Lucky, hey, er vi ikke enige om, at vi skal have Lucky meget længere op? Jo. Lucky, drop nu det der. Lucky, drop det der. Nu er du over midten fra nu af. Lad nu være med at komme tilbage. Vi har brug for dig deroppe, Lucky. Nej! Jo, vi har Vi er bare 10 minutter. Ja, men det har ikke noget med det at gøre. Vi skal stadig have et godt forhold. Hey, rulle ind i gang. Tænker kun på at score mål. Vi skal også have noget taktik i det, men vi kan ikke sende Lucky op, for så har vi jo ikke nogen til at tage tilbage. Mener jeg, at vi skal have Lucky? Både begge midt, fordi så kan man komme frem og tilbage. Lucky, kan du godt? Lucky midt og så begge steder. Kan du godt? Fint. Ja. Og andre gode forslag? Hey! Lad være med at kigge på bolden. Jeg har det som at når der er en, der har den, så kigger I bare. Når der er en, der har bolden, så kigger I bare. I bliver nødt til at sige, jeg er fri. Spil mig. I står bare og kigger og forventer,
Hun har øjne hele vejen rundt om hovedet og kan se jer. I bliver nødt til at kigge op. Og gør jeg fri og snakke sammen. Altså, I er meget bedre end det her. Piger, meget bedre. Prøv at høre. Tror vi på den her kamp? Vi tror på den, ikke? Bare sådan viser. Vi ikke i anden halvleg vise en helt anden Herstedøster skole. Ja. På de første halvleg, hvor alle vores tilskuere, som er nu er kommet herude, ikke? Prøv at høre, vi er en lille smule skuffet. Og ikke, det ligner ikke jer piger. Jamen, det ligner ikke jer. I er meget bedre. Det er derfor, vi siger, I er så gode. I stjerner. I kan godt vælge den her kamp. Okay? Prøv at se, hvor gode de har været i de andre kampe. Skal vi lave en kampråb? Nej. Tror vi på den? Kom nu. Vi tror på den. Hvad skal vi sige? Ja, hvad skal vi sige? Skal vi bare sige det en gang? Vi siger, skal vi ikke sige, at vi vinder den her kamp eller sådan noget højt? Nej. Sejr. Venter lige til fløjter. Nej, kom. 1, 2, 3 nu. Sejr! Så har vi Spørgsmål. Den går til Silke. Freja, jeg står her med manager Freja Olsen og træner Kartal, og 3-0 til Vestegnens Privatskole, det kan du vel ikke være helt tilfreds med? Nej, det er jeg heller ikke. Jeg ved, vi kunne have spillet 1000 gange bedre. Men hvad gik der så galt i dag? I var ret nervøse fra start af. Det er ikke det bedste, og der var ikke et højt pres, alt for lavt. Og ja. Tror du vinden har haft en betydning? Vi havde modvind i første halvleg. Ja, det tror jeg helt klart. Man kunne i hvert fald slet ikke høre, hvad folk sagde inde på banen, når de råbte ting. Det var ret forvirrende. Dommeren, vil du sige noget om ham? Skandaledommer. Virkelig, han var virkelig ikke god. De gjorde slet ikke det helt meget bedre. Det gjorde pigerne nervøse og irriterede. Ja. Tusind tak for. Tak, Kartal.